Over 30. Det er nogle af de hurtigste kvinder. Vi har lidt bedre vejrforhold end nogle af de andre dage, så det skal I selvfølgelig ikke sige, hvis der er nogle kolleger eller venner, der har været ude og køre de andre dage. Og Andreas, jeg kan høre, at jeg har fået fra en af de sidste info. Kom så, Silemus! Kom så, Silemus! Dit gas! Super! Der kommer en brugt. Det ser super lækkert ud, det der. Kom så! Ja! Silemus, super godt løbet! Du ser godt ud! Du ser stivskarp ud! Go! Så træk ud af målområdet, lige smid med chiligassen. Go, Sile! Kom så, du ser godt ud! Kom! Og træk. Sidste!